คนไอ้หุ่นได้ได้ยังไงหุ่นได้ตีมือเอาได้มันโอ้ยก็ตีกับมันเอ้าตีมือDet er en vlog fuldstændig uden titel. Fordi i dag, der skal det faktisk bare handle om, hvad jeg laver på en ganske normal dag, hvor jeg ikke har noget at skulle lave. Det vil sige ingenting. Anden, vi skal fodre det svin der. Og så skal vi have kuløren tilbage i ansigtet, og så skal jeg forhåbentlig have noget kaffe eller et eller andet. Godt hund. Ja, det skal vi. Ja. Ja, det er det. Er du værd? Det er ulækkert. Du skal ikke. Du gør det ikke. Hvad værd hun egentlig? Hallo. Hvad fede hunderøm der er. Jeg har egentlig altid undret mig over, hvorfor folk altid skal være så fucking grimme, når de står op. Er det bare sådan en ting, at man bare skal ligne pis, og ens stemme bare skal være fucked? Altså, man har kun ligget ned i 5 timer, altså. Jeg skulle da sidde stille ved computeren i længere tid. Der var mit ansigt skulle da ikke gået fuldstændig i mongolas. Vel, hund. Det var bare et eller andet velkommen til verden igen, din idiot. Nu er du vågnet, så nu skal du ligne pis. Så folk kan se, at du lige er vågnet, så de behandler dig bedre. Nå, men hvis vi skal starte fra starten af, så starter jeg som regel med, at jeg ligger her lige noget pis, og så beslutter Nemo sig for, at nu vil han have noget mad. Så nu begynder han at være irriterende. Og sådan rigtigt, hvor han bare ligger og skubber ind i hovedet og sådan noget, og slår en. Og så plejer jeg som regel at stå op, og lige nu der er klokken... det er YouTube live. Den er fucking tidlig, mand. Vil I se noget, der trigger Nemo fuldstændig? Nemo? Food! Noget food! Vi må finde noget mad til dig. Tak, kammerat. I øvrigt, så når jeg står op, så har jeg altid mine legendariske shorts på. Dem er der måske nogen af jer, der kender for alle de auktioner, jeg har holdt med dem. Nå, skal vi se, du skal have noget af det gode mad. God chat. God chat morgenmad, ikke? Ja, og så skal du have noget af det knap så gode mad, så du har sådan en god, solid morgenmad til dukke. Ja, det er food. Det er food. Jeg har lært ham, at food betyder mad. Det er food. Så du går all ind på det, Nemo. Åh, jeg rydder op herude, altså. Om på frit der, altså mig, ja. Ej, du ruder. Vi har også Nemos nye frisbee, som vi skal prøve i dag ude i haven. Se om han kommer til at elske den. Altså, en stor del af min dagligdag, det går selvfølgelig ud på at rydde op. En utrolig stor del af min dagligdag, det er faktisk at rydde op. Men jeg tror lige, vi er gået og fikse det hår her for jeres skyld. Så I skal se på det pis her. Jeg har nogle bukser til i dag. Ikke hyggebukserne, heller ikke shorts. Heller ikke de der, de bliver for hurtigt beskidte. Skal vi tage... Har vi ikke det sorte? Hvad er det her? Skide godt. Tag det sorte bukser på med... brune bælte. Sådan! Så skal vi bare lige finde skjorte i alt det her rod. Altså det der tøj, det er Majas. Og det der tøj, det er mit. Og det der tøj, det er mit. Det er min jakkesæt. Det er så fint fordelt i... ja, jeg ved ikke engang, om de er fordelt i farvekulør. Jeg har ingen idé endnu. Jeg tror faktisk bare, de hænger rodet. Her er alle mine skjorter. Lige fra de legendariske, som er her. De tre Ethan shirts. I forskellige psykopatiske mønstre. Og så har vi nogle lidt mere casual her. Og her om bagved er der også nogle lidt mere casual Ethan. Mere Ethan. Og nogle veste, hvis man har lyst til det. Vi skal have en eller anden. Vi tager den mild i dag, ikke? Skal vi ikke tage den her i dag? Den er... Skal vi det? Skal vi tage blomsteren, bare fordi det er jer, der ser med? Det gør vi. Vi tager den. Jeg vil lys herinde. Yes. Sikke en dejlig dag. Ja, ja. Det kan man se lige ud af vinduet. Jeg skal stadig gøre noget af mit hår. Jeg tager ikke slip på i dag, fordi at slap nu af, ikke? Altså, lige når jeg står op, så plejer jeg som regel ikke at tage slip på. Jeg plejer faktisk bare rundt i mine de her mærkelige shorts der hele morgenen. Indtil klokken bliver gammelfuldt 2:30, så tager jeg normalt tøj på, og så går jeg ud og handler, eller whatever, jeg nu skal. Turbo. Og så er der vand. Kan I lave en sidelæns futte her, det hedder. Så. Og så skal vi også lige tænde den her. Det fikser du lige godt. Det er så fedt. Og nu til det allervigtigste, mand. Hvis jeg ikke får morgenkaffe godt, så får jeg hovedpine og abstinenser og semi-AIDS og sådan nogle rigtig, rigtig nederen oldnordiske sygdomme. Det er ikke så fedt, man skal have kaffe. Man skal have kaffe. Sådan der, skal vi vælge en smag. Skal det være grøn og rød? Grøn er lidt mild, rød er stærk. Vi skal have en stærk indenad. Så når jeg er forbundet med min morgenkaffe, så er det ind i mørket, ind i kontoret, lige tænde computeren, lige se hvad Gonzo skrev. De skrev, fuck dig, du har lavet forkerte videoer, sponsorerne hader dig. Der er ikke flere sponsor til dig her i din julebonus, whatever de nu finder på at skrive, ikke? Hvorfor er det her lort, jeg skal sætte til? Jeg ved ikke, om I så den i en dag på landet, jeg ved ikke, om den er overhovedet kommet ud nu.
Men det er sådan en HDMI recorder, så du sætter HDMI den ene ind. Det kan I ikke se, men det gør man, og så sætter man den anden ind i computeren, og så får man sådan HDMI ind. Så kan du bruge dit Spiderflex kamera som webcam, hvis du har det. Gud, der er lige gamle dåser væk, så. Jeg sidder lige og ser, at Fjertefar, han har et projekt kørende, hvor han er live 24-7 en hel uge. Det vil sige, at han er altid live, når han kører bil, når han skider, når han sover, når han går i seng. Jeg ved ikke engang, hvad fanden gør han egentlig, hvis han skal på toilettet? Det har jeg ikke tænkt endnu. Men han sidder stadig og streamer for fuld hammer. Pisse ligeglad med... altså, han sidder selvfølgelig ikke og holder den, når han kører bil, vel, når han satte den fast, ikke? Men han sidder og streamer alting. Så nu streamer han i gang med at køre til Aarhus. Jeg synes, det er sgu meget sjovt. Det er utroligt. Han laver nogle fede projekter, ham der Fjalle, med hensyn til streaming. Det der med at streame, når man er ude og kører bil, og streame, når man kører rundt og smager pizza. Altså, det var typisk Fjalle, ikke? Nu skal jeg lige sidde og stene det hele dagen. Det slukker jo ikke lige forløbet, kan man sige, så... Ej, der er faktisk ikke så travlt i dag. Jeg har ikke fået nogen beskeder fra The Contours. Jeg skylder mig faktisk nogle beskeder. Jeg forventer svar i dag. Jeg sidder lige og kigger på BT. Forskere slår fast, din hjerte skader spille computer. Nej, det kan jeg ikke. Det gør den ikke. Det er bare... Det er som om nogle gange, ikke, hvis verden ikke havde det der konstante attention-behov, ikke? Altså, selvfølgelig havde jeg ikke selv været her, vel? Men altså, så havde... Okay, der modbeviste jeg lige mig selv. Jeg tænkte, at jeg lige ville teste noget. Ja, lige teste noget. Det er fordi, at jeg så i går en tutorial til, hvordan man kloner sig til. Altså, jeg tænkte, at det var ret interessant. Også fordi, at jeg ikke har så skide meget andet at vise den her vlog, så vi skal godt lave et eller andet spændende. Det går? Ja. Kæft, jeg keder mig, mand. Og sandt, jeg keder mig. Der er nogen, der ikke tror på det der, jeg fortalte om Nuni. Vi har faktisk ikke afleveret, vi har udstoppet hende, og så har vi fjernet det indvendige, så hun er blevet til sådan en lille fingerdukke nu, ikke? Og Nemo elsker fingerdukke, Bent. Hej, jeg har en tissebørn. Ah, for satan dog. Hej, jeg har en tissebørn. Et navn gør det tissebørn. Ah, for satan, I'm gonna eat your face. I'm gonna fucking eat your face. Hej, baba. Hej. Ligger du lige nede i solen, hva? Jeg ligger lige nede i solen. Skal vi lave en frisbee, Nemo? Frisbee? Okay. Kan du holde den? Tag den så. Okay. Ja, så kom. Kom. Skal vi have en lege med frisbee? Yeah! Det har Nemo glædet sig til. Det blæser. Jeg ved ikke lige, hvor meget det blæser. Jeg er lidt ked af, hvis der er lidt vindstøj og sådan noget, det er inde i. Åh, kan du ikke få den op? Ja, dygtig. Så kom af det her. Ja, kom så. Ja, kom så. Kom så, skat. Ja, den er irriterende, hva'? Den er irriterende, når formen sådan, at man ikke kan få fat i den, når den ligger på jorden. Jeg tager den så. Nøj. Tag den så. Nøj. Bare der. Nej, kont. Kom her, fuck dig. Fuck you, Kevin. Er du her, Nemo? Er du her? Er du her? Au! Det var så 5 minutters leg med frisbee. Og nu er den nedlagt. Nu kan den jo ikke mere, Nemo. Den kan ikke mere nu. Den er jo pis nu, jo. Den er jo pis. Skal lige have lidt morgenmad. Nu klokken den er 2. Skal lige have lidt morgenguff. Jeg ved godt, at jeg bruger rigtig meget smør. Men det er fordi, jeg elsker smør på min toast. Den skal altid være loaded med smør. Ja, der er ikke, altså der er en grund til, at man putter smør på en toast. Det er fordi toast er fucking tør og kedelig. Smøret, det gør det fedt. Og så lige en god kok, jo, ikke? Så kører det. Så er man bare loaded, så vi er klar til morgenmad. Klokken 2. Ved du, hvad far har til dig, Nemo? Han har et ben! Ja. Værsgo. Dygtig, ja. Dygtig, ja. Det er livet, hva'? Ja. Den er lækker, den der, hva'? Er den god? Knurrer du, hvis man rører dig? Hvis du spiser dit ben, den er. Dygtig, vuffes. Herinde i soveværelset, der vil Maja super gerne have en hylde herover til sin mobil. Og jeg har været logget ind til at købe sådan nogle her. Det er sådan noget, der hedder gipsravplugs. De der er en gipsvæg. Dem skal vi lige have skruet i, så vi kan få den her hylde op at hænge. Yeah! Klap til pædagogisk. Ja! Når det handler om at sætte hylder op, så er det altid vigtigt lige at alliere sig med et super lille vatterpas, for man er altid sikker på, at den hænger lige. Ikke? Hvis ikke den hænger lige, så bliver Maja fucking super. Ikke? Så skal vi bare lige have et hul. Eller ikke et hul, vi skal faktisk bare lige have markeret, hvor jeg skal skrue de her kæmpe store afplugs i. Så. Se en ordentligt svin. Så skal simpelthen bare smadre væggen, og så burde den kunne holde en hel hylde og mere endda også. De er faktisk ret heftige, de her. Ah.
Ja, jeg tror det holder det der. Vi er igennem, så skruer man skruen ind i ravflugtsnemmen. Skal vi se, hvor er det ravflugtsnemmen? Det var det sgu, og så ind. Så sidder den fast, og den skulle gerne sidde ret godt fast. De der ravflugts, de er ikke til at fuck med. Så nu har Maja sin hytte til sin telefon i sin side af sengen. Så er det blevet gjort rigtig hygge, så når Maja hun kommer hjem, så har hun sin yndlingsfigur, som repræsenterer hendes mor, og så har hun sit fine retro vækkeur, og så vores ikke så retro 4G modem, fordi vores internet kan ikke nå helt herned. Skal jeg lige vise jer, hvor langt det er fra modemmet? Det er vores internet. Da! Der er ret langt. Ja, dygtig, ja. Ja, kan nok komme med for helvede. Jeg trækker det sgu. Der er seriøst ikke noget mere afstressende i den her verden, at gå tur med en hund nede ved stranden og på de her fredelige stier og sådan noget. Jeg ved godt, der er fucking mange af jer, der ved, hvor jeg bor henne, og det er også fint. Det er okay. Vi kan godt overleve det. Men lad være med at komme rendende sådan, altså om aftenen og sådan noget. Det er jo creepy as fuck. Jamen, det er virkelig dejligt at gå tur. Stress lidt af. Fordi jeg er sygt stresset, men I ved, hvad jeg mener ikke. Det er super rart. Nu kommer Maja snart hjem, og så skal jeg lige til at lave noget spaghetti og kødsovs. Så kan jeg lige vise jer, hvordan mor repræsenterer det gængse mad YouTube-publikum, som der synligheden er. Fordi der er så mange YouTuber, laver mad med Brian og mad med Kasper og Hyggen og mad med whatever. Så kan vi også gøre det, ikke? Skal vi ikke gøre det? Skal vi lave noget fucking lækker mad? Så, nu er Maja kommet hjem. Ja! Ja! Kom, skal jeg! Og så skal vi lave noget mad. Og nu skal jeg vise jer, hvordan man laver ordentlig mad med soja. Masser af soja. Vi skal have ekstremt meget soja i dag, ikke? Mm. Ja, loaded pisse med soja. Og så skal jeg have noget kød. Og nogle andre ting. Maja, hun er pisse sur, fordi hun ikke har fået noget mad. Jeg er ikke sur. Så nu skal vi hellere lave noget mad. Starter med gryderne. Her har vi gryderne. En til spaghetti, en til kødsovs. Olie. Det er vigtigt, for ellers så brænder løgene på. Det går ikke. Det kan vi ikke have, det skal. Ikke så meget. Hvad, ved du hvad, stå og være handicap? Det kan du under passe tid. Det kan du være sur at sove, altså. Skrid, du skal ikke se min mad. Jeg elsker dig, men du skal ikke skrubbe. Jeg gider ikke snave på video. Jeg står og laver mad. Nej. Jeg er i gang med at lave et køkkenshow for folk. Skal du ikke stå og gøre sådan noget pis? Godt. Du snaver, når man skal snave. Nej, jeg går ind til dig selv. Nu skal jeg have skåret noget løg. Vi skal bruge røde løg, dem skal bruge to af. Og så skal vi bruge noget hvidløg også, og det kan jeg godt lide at skære ud. Der er mange, der går ind og moser det, men det er for kons. Det er vi ikke. Tager vi løget. Nu har jeg set rigtig mange professionelle skære løg ud, og de starter selvfølgelig altid med at tage enderne der. Jeg kan godt lide nogle gange lige at cutte det over. Det er det nemmere at få det yderste lag af. Og det andet stykke. Sådan der. To stykker lækkert løg. Væk med alt skrænden. Vigtigt at få skrænden væk. Hvis man har en hund, kan man eventuelt give det til dog. Han elsker skræn. Godt. Så skal vi have skåret de her løg. Og der har jeg en meget speciel teknik. Jeg starter altid med lige at skære dem sådan en tredjedel igennem eller sådan noget. Ikke helt igennem. Kun lige lidt igennem. Fordi så kommer magien af, så skærer den her vej. Kan I se? Så bliver det til 3.000 stykker. Undtagen selvfølgelig lige den sidste ende her, så man så går ind og skærer separat, ikke? Sådan. Og skærer ikke hele løget. Vi skærer lige ind her for helvede. Skærer lige ind her for enden af, også lidt i fingrene, hvis man kan. Det er sådan noget bad boys gør, og så skærer vi det igen den her, ikke? Så får vi et løg, der er skåret meget, meget præcist ud. Super lækkert. Så inden her, den kan man lige gå ind lige og skære fint, hvis man vil, ikke? Sådan. Et løg. Fint, har jeg lige fået at vide. Min øresnegle, min lille engel. A.K.A. Brutale Maja fra Jylland. Skal vi have noget hvidløg? Og igen, hvis man gerne vil gøre sin hvidløgshøstning lidt nemmere, så kan man lige cutte enderne af igen, fordi så er det lidt nemmere at skrælle. Før den der, løfter løgene op. Altid vigtigt at holde sit spækbræt rent og fint. Så kan man gå ind lige og mase dem en gang. Det gør dem en lille smule nemmere, fordi så løsner deres skal så nemlig. Sådan der. Skal vi lige huske at græde lidt. Kunne se det træk, jeg lavede der, ikke? Se, så er der helt fint hvidløg der. Bum. Men sammen der kan vi også lige gå ind og pille super hurtigt. Så. Og vi har det sidste her. Skallen har løsnet sig, fordi vi har maset den. Altså det der med at lave mad, ikke? Det er super nemt, ikke? Det skal ikke være så pisse svært. Man må godt græde lidt, når man leger med løg, ikke? Så flækker vi dem her. Ultra tynde skiver. Ikke for store, ikke for små, fordi ellers så bliver det lidt et helvede det her. Og der lader vi selvfølgelig kniven gå godt og grundigt op imod fingrene og sådan lidt der. Hvidløg, det gør sgu, at det smager lidt mere, ikke? Så er der måske nogen, der sidder og tænker, jamen Gekse, du virker da ret god til at lave mad og sådan noget. Er du god til at lave mad? Nej, jeg kan lave to retter. Eller
Lad mig sige det på en anden måde. Jeg kan lave to kategorier. Jeg kan lave spaghetti og kødsovs, og så kan jeg lave bøffer. That's it. Godt. Skide lækkert. Så kan vi lige rengøre kniven der. Så har vi løgne. Gå lige finde en god lille ske, vi kan røde rundt med. Den er grim. Skal have en anden. Ja! God ske. Det er godt vigtigt at have en flad ende, for så kan man komme ned i bunden af gryden. Så skal vi lige have olien fordelt. Nu er den nemlig varmet op. Og så putter vi vores løg ned i gryde. Jeg skulle til at sige Hans, men det ville være mærkeligt. Sådan. Så ligger det og simmer lidt, og der er det vigtigt lige at svitse løgene, inklusive hvidløgene, for ligesom at... Jeg ved ikke engang hvorfor, men det skal man. Godt skal jeg! Så har vi alt det her skrald her, det kan vi smide helvede til, så ikke det ligger og ruder. Jeg kan godt lide at rydde op, imens jeg laver mad, så når jeg er færdig med at lave mad, så køkkenet bare. Skal vi over her i? Og der kan man, hvis man skal være lidt flabet og tænker, jeg synes ikke, at min spaghetti og kødsovs, den er krydret nok. Så kan man gå ind og være lidt rigere, og så putte lidt barbecue i. Bare lige for lige at spice kød lidt op, ikke? Det giver en chat. Inklusivt lidt salt og peber kan man også give det. Godt med salt. Og godt med peber, så er det ligesom blevet tilføjet på forhånd, ikke? Godt. Løgene er efterhånden ved at være rimelig lolleren. Vi skal starte at købe ned i. Igen, sørg for at putte masser af olie dernede i, så ikke det brænder på. Det vil I ikke have. Godt, så tager vi vores kød og losser i. Og så er det vigtigt lige at tage den her papir, der er bagpå. Sådan der. Ned med det. Det er meget vigtigt at vente med at tilsætte noget hertil, før kødet ligesom er brændt godt af. Det skal være helt stemt, gennemstegt alt det der dernede i. Så, nu er alt kødet stort set blevet stegt igennem. Så kan vi godt gå ind og adde de sidste ting. Det første vi går ind og adde, det er mælk. Og der kan man godt bruge mælk, der er for gammel. Det kommer ind på, hvor meget kvalme man vil have bagefter. Men jeg vælger en mælk, der stadig er frisk. Og så hælder vi en god chat i af det. Og det er grunden til, at man hælder mælk i og ikke vand. Eller hele taget grunden til, at man hælder væske i, det er for at gøre kødsovsen lidt mere flydende, så ikke den er så tør og kedelig. Så putter vi noget ketchup, hakket tomat i, eller blendet tomat, eller whatever. Der kan man også gå ind og få sådan noget tomat med lidt hvidløg. Jeg hader personligt selv tomat i kødsovs, så jeg putter sgu ikke det hele i, så spacer jeg ikke, så den kommer væk. Og så har vi pyræen, den skal i, hele lortet. Og så er det bare man også den her, ikke? Det bruger man også til at lave vok, det her. Og, ja, man bruger det faktisk til ret meget, hvor man gerne vil have noget mere smag. Så. Godt. Så har vi fået vores mælk, vores puré og vores hakket tomater i. Så skal man lige røre rundt. Og hvis man så føler lidt for det og gerne vil have en lidt bedre kødsovs, så kan man putte en lille smule soja, fordi soja det er dejligt salt. Det vil give lidt mere bund i kødsovsen, så ikke den virker så tynd og kedelig. Og så for lige at give det et lille squirt eller noget andet, så kan man også putte lidt ketchup i. Det giver også lidt ekstra hygge, ikke? Nu rører vi forsigtigt rundt, så ikke der kommer sprøjt op på skjorten. Det vil ikke have, jo! Godt, men som I kan se lige nu, det ligner ikke skide meget kødsovs, og det gør det, fordi det er meget hvidt i det. Der kan man lige gå ind, hvis man lige føler for det. Hvis man er racistisk måske, så kan man putte noget sovskulør i. Jeg vælger at putte sovskulør i, for jeg skulle godt lide. Jeg kan godt lide brune ting, det kan jeg. Anti-racist move lige her. Sådan der, en god chat. Må vi ikke putte for meget i, for så bliver det sort din kødsovs, og det er ret klart. Smager det samme, men det er ret klart med sort kødsovs. Sådan der. Og så fik den en dejlig brun ibiziansk kulør, super lækker. Nu er den her overvejet at være flækkende varm, det kan nok køre. Så skal jeg skrues ned, og spaghetti, den her den skal også skrues ned. Nu er alle ingredienserne i, undtagen lidt ekstra sand. Altid vigtigt med noget ekstra sand. Sådan. Pisse lækkert, så kan den stå her og godt simre godt. Nå, så er den her gryde herovre ved at være rimelig flæk. Så har vi spaghetti-gryden her, som I kan se, vandet er lige ved at koge. Og der har vi spaghetti herovre i det her rør her. For det gjorde klar også. Så tager vi en god chat. Maja hun indikerede, hun var ret sulten, så jeg tror, vi skal have ret meget. Alt spaghetti ned heroppe i toppen. Og det ser ikke skide professionelt ud, men det er faktisk ret smart, fordi så vil det automatisk, eftersom at det varme vand kommer i kontakt med det, så kan man stå og arbejde det ned i gryden. Det er så fint, uden det knækker eller noget, som man har intakte pasta der. Bum bum. Lå på, da den står i 10 minutter. Så tror jeg fandme, at det her det er lykkes. Simi, vi har ikke haft nogen uheld eller noget off-cam. Overhovedet. Det var slet ikke fordi, jeg havde kommet til at lægge låget lidt for stramt på pastaen, så det eksploderede over det hele. Det var det ikke. Skal lige tjekke. Man kan altid lige tjekke, om en pasta den er færdig, eller en spaghetti, eller whatever. Vi lige har taget den og lige æde den. Og kødsovsen skulle gerne være
mega lækker nu, fordi nu er den ligger og simret, og alting er kogt sammen, og jeg skulle gerne smage som en, altså som en fucking drøm, ikke? Prøv at se det der. Så er det tid til mad, du. Skal du have noget? Ja. Ja, skal du have meget? Ja. Jeg har lavet to bunker, de er næsten lige store, du må du vælge. Du valg den der. Mm. Du må godt snakke lidt mere, ikke skat? Nå, nå. Ja, bo, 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 bo. Vi skal også på, jeg skal også på. Ja, så tager jeg lige noget kød her. Oh, ja, yes. Jeg vil have mest kød, ikke så meget sov. Jamen, det er fint. Må det ikke? Nej. Og hvis man skal være large, så kan man lige give lidt mere salt. Og noget ketchup op. Ja, næste gang skal jeg sige. Og så ser det pisse godt ud, ikke? Når man siger, at cola passer ikke skide godt til aftensmaden, så har jeg valgt sådan en royal, en rød royal. Det smager pisse godt. Mm. Lad være. Nå, vi vil spise lidt. Fuck, man. Jeg kan ikke spise mere nu. Help! Jeg tror, jeg vil sige tak for i dag til alle sammen. Der kommer ikke til at ske mere i dag. Nu skal jeg til at redigere den her video. Jeg skal også se noget Netflix, der kommer den der nye serie ved Marvel's The Defenders ud. Jeg ved ikke, om den er skide god. Det er jo en fortsættelse af de der Duke Cage og Iron Fist og alt det lort. Jeg tror, den er okay. Der er Devil med. Han er jo the best, ikke? Men jeg tror, at vi stopper i dag, og så husk, der stadig er billetter til konfirmationen, hvis I har lyst til at joine pisse. Foodhands kommer, Favorite kommer, Jackstyle kommer, Musik kommer, Kasper Harden kommer, alle de der gode, eller spørger Kasper, jeg ved ikke, hvem der kommer. Det kan være, han tager begge sin personlighed hernede. Vi ses i hvert fald. By the way, lidt side note, det er, jeg er fucking nøgen lige nu, jeg er lige der bad. Så, nej, det var også mærkeligt at sige. Vi ses.